Okay, hej. Velkommen. Jeg skal se, hvor lang tid jeg kan holde vejret. Og det er en challenge, jeg har fået. Og vi starter 3, 2, 1. Okay, det var 37 sekunder. Ved jeg ikke, I må lægge husk, og I kan like videoen. Meget gerne subscribe og kommentere, hvis I har nogle andre challenges, som jeg kan lave. Og så måske bliver det din challenge, jeg laver. Men prøv at sende videosvar, så kan jeg kigge dem alle sammen igennem og se, hvor lang tid I kan holde vejret. Prøv at slå min. Det var 37 sekunder. Ja. Tak for nu. Hej hej.